har her et eksempel på, at læder, den her dækfarve, den er begyndt at blive krakeleret og slidt. Ja. Og her er de altså godt nok blevet skiftet ud, men det havde nu ikke været nødvendigt, hvis det er sådan, du havde vidst, at vi har, efter at have renset det med dine cleaner, så går du ind med renovationscremen, Recolor, og se. Det virker med det samme. Det er en ny hud, det giver. Jeg gør selv det, at på de her steder, på sådan nogle kanter der er den meget slidt ned. Og der giver jeg den, altså, fordi det er jo ufarligt, det er casein. Det er ufarligt, man kan give det med fingre på sådan nogle kanter her, fordi så er man sikker på, at det får et tykt lag. For ellers er det ikke nødvendigt, det behøver bare at have et meget tyndt lag. Men du giver de her værste steder først, og det vil sige også de her kanter, den er helt tørt ind. Ups, den er helt, og der skal der jo også en lille smule ekstra på. Godt nok. Når du har gjort det over det hele, så lader du lige gå et par timer. Der tørrer det. Og så kan du kigge, om der er nogle steder, hvor det ikke er helt tilfredsstillende. Og der går du så lige ind og giver det en gang mere. Det er ikke nødvendigt, at du sådan giver det over det hele hver eneste gang. Du tager de steder, da vi har, det er nu jo sort, det er også en let farve, fordi der er sort, det er sort. Så der kan du godt gå ind og reparere sådan forskellige steder. Når du er tilfreds med, der ikke er flere af de her steder, hvor der sådan er krakeleringer, så kan du slutte af med hele huden og give det et tyndt lag over det. Så har den fået ny hud på. Så lader du den lige gå natten over. Der er cirka en 8-12 timer. Så bliver det helt tørt. Og så slutter du af med den her Gold Quality læderplet, som er nærende og plejende, langtidsvirkende. Og den går der ind, og nu må jeg jo så ikke, det er ikke nu, for vi er ikke helt færdige med huden, men med en lille klud eller med fingeren, der går du så ind, og det suger simpelthen ned. Og da der er bivoks og plantesaft i, så har vi en langtidsvirkning, hvor læder det bliver plejet helt ned i dybden. Og når det er suget ind, så er det færdigt, så kan du bruge den igen.